endelig at kan præsentere vores projekt med insektvenlige frøplanter. Formålet med projektet er at undersøge, om vi kan genskabe gode betingelser for bestøvende insekter herunder håndbien. Det er en kendt sag, at de naturlige levesteder for insekter de sidste mange år er blevet færre og færre. Mindre og mindre. Det er ikke holdbart længere. Hvis der ikke bliver grebet ind, vil vi komme til at mangle bestøvere. Flere plantearter vil uddø, og store værdier vil gå tabt. Projektet består af en række større og mindre ager. Her ved Ørsteskolen er det sammenlagt ca. 7 hektar. Tilsvarende er der mellem 7 og 8 hektar stillet til rådighed fra Tranekær Gods og enkelte andre lodsejere. Vi står nu ved et af de tilsåede parceller og kan glæde os over, at frøplantningen er kommet i gang. På trods af, at det umiddelbart efter såning kom så meget regn i området, at det stod under vand, og senere blev udsat for flere ugers tørke. Der skal derfor fra Langelands Biavlforenings side yde en stor tak til vores støtter. Tak til foreningen af Danmark. Tak til Tranekær Gods. Tak til Langeland Kommune. Tak til DLF Trifolium. Tak til Vibeke Lange og Christian Ingerslev fra Københavns Universitet. Og tak til alle, som støtter og bakker op om vores projekt. Jeg vil have umiddelbart efter chancen her, træder vi ind i bussen og får en lille rundkørsel for til sidst at ende op med Tranekær. Admiral for Tranekær Gods. Det er en lille arrangement. Men inden vi stiger i bussen, vil jeg overdrage ordet til vores borgmester. Tak for det. Jeg må jo tilstå, at jeg blev lidt betænkelig, da min sekretær kom og fortalte mig, at jeg skulle til Ørsteskolen for at tale om bier og blomster. Jeg skulle måske have lagt mærke til det lille smil, hun havde på munden. Det gjorde jeg ikke, men slappede først af, da hun fortalte, at det drejer sig om en invitation til at deltage i den officielle åbning af dette frøplanteprojekt. Så tusind tak for invitationen. Jeg synes, det er et spændende initiativ, som Langelands Biavlerforening har taget. Der var heller ikke tvivl i kommunalbestyrelsen, da vi skulle beslutte, om vi ville deltage. Tværtimod var der tilkendegivelser om, at man gerne så, at man kunne finde flere arealer i nærheden af de 2 øvrige skoler på Langeland, så lærerne på alle skoler, hvis de havde lyst og mulighed for det, kunne inddrage projektet i deres undervisning. Der er nok et del mennesker, der mener, at der ikke sker så meget på Langeland, men det passer jo ikke. Vi har faktisk gang i en masse. Måske mindre projekter, der kan være med til at udvikle nye arbejdspladser, eller give idéer til nye eller forberede produktioner. Det her projekt kan måske virke på flere måder. Både i forhold til biavlernes udbytte, men også i forhold til at forbedre betingelserne for bier og andre insekter. Hvilket så igen vil have effekt i forhold til en række af vores fuglearter. Jeg er også glad for, at Københavns Universitet er gået ind i projektet og har påtaget sig opgaven med at registrere arterne. Både ved projektets start, løbende i de 5 år projektet varer, og ved projektets afslutning. Samarbejdet mellem Biavlerforeningen og Københavns Universitet garanterer for seriøsiteten i projektet, og vil formentlig også kunne medvirke til, at der bliver mere opmærksomhed på projektet og dets resultater. Jeg synes også, at der er grund til at nævne Tranekær Gods i denne sammenhæng. Endnu en gang har godset stillet arealer til rådighed for et projekt her på øen. Det synes jeg er rigtig flot. Som der står her i programmet, så skal borgmesteren holde en kort tale. Og jeg vil derfor slutte med at ønske al mulig held og lykke til Københavns Universitet, til Biavlerforeningen og ikke mindst til bierne og blomsterne.
Held og lykke med projektet. Også fordi de er spanskåret over på området. Og mange af det der sætter sig til de hiver mange ud af det nemmere. For folk at købe blanding, så har du en blomstring fra hjælp. Skal man have selv og blande, og hvilket forhold skal det så lige være i? Når du sammen holder dit foredrag til sidst. Når I kommer på styret. Jeg tror, det er quinoa. Hvad er quinoa? Har du fundet den? Nej, du siger, jeg tror, det er quinoa, så tænker hvordan ser den så ud? Ja, jeg ved det ikke, fordi jeg tror... Gamle vildager, og de er, skal sige, fra mit eget driftsøkonomisk synspunkt, så er de ikke en del af enkeltbetalingsordningen. Fordi vi kan ikke få lov til at lave det her inden for det, der hedder enkeltbetalingsordninger, og det man kalder EU-støtten. Desværre, man er i ministeriet blevet skræmt af egenfortolkning af EU-reglerne, fordi man i sidste omgang jo blandt andet vedtog, at det var okay ikke at slå brakken. Og det er jo afstedkom jo med en bøde til Danmark på 750 millioner. Og derfor har man ikke været særlig interesseret i at være fleksibel, desværre. Men det bedste vi kan gøre, det er jo egentlig at gøre opmærksom på, at det vil nu måske være hensigtsmæssigt. Det her jo er hverken er produktionsfremmende. Jo, det er det måske i virkeligheden for biernes skyld, og for at vi alle sammen har brug for bierne, men det er i hvert fald ikke produktionshæmmende heller. Og det bør ikke have nogen indflydelse på. Nu kalder man det ikke brak længere, nu hedder det miljøgræs, eksempelvis herude. Og miljøgræs er jo det, vi kalder brak i gamle dage. Det findes i forskellige afskygninger. Men det kunne måske være hensigtsmæssigt at lave nogle striber med sådan nogle blandinger her overalt, hvor man har miljøgræs i Danmark, og det er stadigvæk mange steder. Så arealerne er blevet pløjet i maj måned, og så ventede vi jo med spænding på, at frøene kom, og det gjorde de, så de blev sået i første uge af juni. Lidt sent. Det fik vand, og det er jo kommet ganske flot. Ja, så er melderne så også kommet. Men det er altså her de sidste 14 dage. Ja, jeg skulle sige 14 dage. Der er det eksploderet. Men sådan er det, og især måske fordi det er sort humusjord, at der er måske mere tilbøjelighed til at få dem derfra. Men det er lidt sådan baggrunden, og sammenlagt af de arealer, vi har her på Tranekær, der var dem ude på Pæregård, her på Korsebølle, her Sletø, og så har vi ude, er der resten deroppe på Charlottenlund på Nordlangeland, hvor vi forpagter jorden op, og sammenlagt er det cirka 5,5 hektar med de her forskellige parceller. Har I mulighed for at slå sådan et areal her og med en eller anden... Ja, vi skal. Og så en særlig pænt. Det var han en eller anden måde. Ja, jeg har så skidt andet slag. Ja, næsten hørt det. Jeg kan godt høre fuglen. Der kommer jeg har også set en storm i aldrig. Det var så dagens clou, en havørn. Ja.